Fra tid til anden, så mødes vi af spørgsmål på DTU af typen kan det virkelig passe, at vi bruger tid på det og det? Er det rigtigt, at vi forsker i et givet emne? Og når vi gør det, vi er konfronteret med de her spørgsmål, ja, så skal vi altså huske på, at vi gør det, fordi vi er blevet stillet en opgave af vores demokratiske samfund. Det kan for eksempel være, skal vi bruge kræfter på nuværende tidspunkt på at forske i udvinding af olie. Og det skal vi. Det skal vi, dels fordi samfundet stadigvæk har behov for olie som ressource, dels fordi også, at det danske samfund, vores folketing, har faktisk haft et ønske om, at vi får fundet ud af, hvordan får vi mere olie op af Nordsøen, mens vi har chancen. Det betyder hverken, at Folketinget eller vi har noget som helst imod at sigte mod, at vi får et mere bæredygtigt samfund. For det arbejder vi på, og det bruger vi mange ressourcer på. Det kan også være genmodificerede organismer, som man også kan have en mening om, hvorvidt man skal have. Men netop fordi vores forskere arbejder med at rådgive myndighederne om, hvorvidt man skal have den slags, så er man, vi simpelthen nødt til at have viden, generere viden, samle viden, inden for de her områder, også selvom det er noget, som man måske umiddelbart som samfund tænker, det skal vi ikke bruge kræfter på. Man kunne også nævne eksempler som øh, skifergas. Det er der sikkert mange, der synes, at det, er, at det skal man øh, holde sig skeptisk over for. Der må man igen sige, hvis vi skal kunne forholde os skeptisk over for noget, eller i hvert fald lave en, en så objektiv vurdering, jamen så er man nødt til at vide noget om det, og det er så DTU's rolle. Så det den opgave, den påtager vi os, og derfor så forsker vi bredt i en meget, meget bred vifte af emner, af hensyn til at kunne rådgive samfundet, uddanne de eksperter, der er øh, behov for inden for en lang række discipliner. I alt det, vi gør, der er det selvfølgelig afgørende, at vi værner om forskningsintegriteten. Derfor har DTU for nylig tilsluttet sig. Danish Code of Conduct for Research Integrity, som er et nationalt initiativ for at sikre god forskningsintegritet i alle vores universiteter og forskningsinstitutioner. Det er vi glade for, for det sætter fokus på det, der er vigtigt for os som institutioner. Det sætter på DTU fokus på, at vi bevarer vores kultur om at værne om god forskningsintegritet, sikre at vi tager ansvar for det, vi gør, at vi får den kommunikerede resultaterne af det præcist og så klart som muligt til det omgivende samfund. Og på den måde sikre et fornuftigt og solidt beslutningsgrundlag for dem, der træffer beslutninger i det danske samfund. Fordi ellers så kan vi ikke sige til fuldt og helt, at vi er til gavn for samfundet.